Jeg har en ven, og han er bager, og han hedder Knudsen. Han sagde en dag, jeg tror vi to har godt af sydens sol. Vi tager en luksusrejse til Paris med luksusbussen og hjem langs Middelhavet og Italien og Tirol. Vi mødtes i april med store luksusmil og sprang på noget, som i annoncen hed en luksusbil. Så rullede jeg og Knudsen afsted med luksusbussen. Jeg sad og blev så øm og træt på luksusbussens luksusbræt. Vi sang en sang af Hostrup, men da vi kom til Tostrup, så nægte luksusbussen ganske pludselig at gå. Den tillod sig den lille luksus at gå helt i stå. Så skrumplede vi afsted igen med luksusfænomenet. Vi nåede næsten Slagelse, så brændte skidtet sammen. Jeg tænkte, nu skal du sgu ud og strække luksusbenet. Og så skrev jeg et brev på 8 sider til madammen. Jeg skrev, her går det godt. Vi nærmer os så småt, ja, altså bare Slagelse, men det er også godt. Og så rullede jeg og Knudsen afsted igen med bussen, men pludselig mærkede jeg et knag ved siden af min luksusbag. Jeg sagde tilbage, og Knudsen, hør du, nu knager bussen. Men Knudsen sagde, så længe bussen knager, holder den. Og manden havde ret, for pludselig holdt vi sku igen. Vi hoppede af og på og af, jeg ved ikke hvad de føler. Det dampede op af motoren, hver gang vi var godt i gang. Og når det dampede, så gik Knudsen hen til bussens køler og bagte os en søsterkage og en vinerstang. Alt er vendt op og ned, for i almindelighed. Så bager Knudsen, mens bussen knager fjed for fjed. Men tænk nu bager bussen, til gengæld knager Knudsen. Det knirker i hans bagerkrop, men pludselig klarer Knudsen op. Man ser en heftig blussen på fjæsen af herr Knudsen. For udkigsmanden råber, nu er vi lige straks i Paris. Og i Paris skal luksusknudsen spille luksusgris. Jeg fik et luksusværelse, der fik mig til at dejse. Tapetet hang i laser, men hvad nytter det, man knyer? Det fremgik tydeligt, at jeg var på luksusselskabsrejse. Om natten fik jeg så visit af flere luksusdyr. Så skulle vi se Paris i kilometervis. Men vi så ingenting. Til gengæld glodede sgu Paris. De så på luksusbussen med undren og med stussen. Jeg sagde til vores buschauffør, folk synes vores bus er skør. Men dertil sagde chauffussen, at luksusomnibussen var sidste skrig. Men så sagde jeg, det er gammelt lig. Det allerhøjeste sidste skrig fra første verdenskrig. Så dampede vi afsted igen mod Middelhavets palmer. Vi tog de franske alper i 3-4 rejehop. Jeg tænkte, bare vi når hjem, før bærer Knudsen palmer. Vi fik kun noget at æde, hver gang bussen bagte op. Vi så en pelikan, jeg sagde, gå hen og tag den. Så river vi sgu låget an, når vi når til Riveran. Vi sad i luksuskanen, med vabler under ganen, med kvaler ligesom tantalus. Den bus var værre en antabus. Da vi kom til Neapel, kunne jeg have slugt en sabel. Men efter denne luksustur, har jeg fået luksusskræk. Så hellere køre med Slangerupbanen 4 år i træk.